Er du også træt af, at det her det sker for dine frugter? Altså, nu skete det igen. Jeg er bare vildt træt af, at det her det sker for mine frugter. Men hvad kan jeg dog gøre ved det? Jeg har lige noget til dig, Lasse. Har du? Her er vores flergangs frugtpose, som vi regner med kan holde i et helt år. Så altså både være mega god for klimaet og for dig. Så tag og køb vores flergangs frugtpose. Hold da op, det lyder smart. Det vil jeg skynde mig ned og få fat i. Love is in the air, everywhere.